Hej. Jeg blev ligesom kaldet til at tage herned på stranden og lave en eller anden form for meditation. Det er som om, at der er nogen, der har noget på hjertet, og de gerne vil igennem med et budskab via mig. Jeg ved ikke rigtig, hvad det handler om. Så jeg tænkte bare, at jeg har lyst til at dele det her øjeblik, eller de her minutter, eller sammen med dig, hvis du har lyst til at være med, og ligesom bare, måske bare falde ind, og bare være til stede med det, der er lige nu. Fordi jeg tænker, at i den her tid, selvom vi alle sammen, eller mange af os i hvert fald, er blevet bremset, i forhold til, at vi skal være mere isoleret og have distance, og nogen er hjemsendt fra arbejde, alt det her på grund af coronavirus, så kan det stadigvæk godt tage tid at falde helt ned og falde helt ind i sig selv. Der er jo også en grund til, at retreats de varer længere tid. Det er jo fordi, at jo mere stillhed, jo længere tid man arbejder med det, jo dybere kommer man ind til sin egen inderste kerne. Og jeg tror også, det er det, der er ved at ske for mig. Jeg synes, det har været svært for mig i lang tid at ligesom have kontakt til det mere spirituelle, at have kontakt til de højere energier, eller i hvert fald kunne høre dem. Men som jeg nu har fået mere ro på og mere tid ved, at jeg har været hjemsendt ret meget fra mit arbejde, så er der nogle sider, der begynder at åbne op igen, og det er rigtig dejligt. Så jeg tror, at budskabet egentlig bare er, at man skal give sig selv tid til at bare være stille. Lige nu er der sindssygt mange, som kommer med alle mulige videoer og tilbud om kurser og tilbud om online kurser og kanaliseringer om alle mulige ting. Men i bund og grund, så tror jeg bare, at det her, det handler om at være helt stille. Så finder man det rigtige svar i sig selv. Så finder man ind til roen. Og hvis man bare lytter. Jeg sidder og kigger lidt ud i horisonten, for der var lige 6 svaner, der fløj forbi. Så egentlig så er der ikke så meget at sige lige nu, andet end en invitation til at være stille sammen med mig her på stranden. Nu bliver der åbnet op for Golden Child-energien. Og der er et gyldent varmt lys, eller energi, kan man sige, som bare strømmer ned. Og som du kan tage imod og lad fylde ud i hver eneste celle i din krop. Og sig ja tak til den ro og styrke. Og væren i dig selv. En væren i stilheden.
Et sted, hvor intet er, og alting er. Et sted, hvor du er den, du er. Det er det, som Golden Child-energien tilbyder dig. At du kan åbne op for dit eget frø, dit eget indre. Lad det spire og vokse. Hvis du er et søgende menneske og kan mærke en utilfredshed med livet, og det er svært at være med det, der er, og du søger noget, der kan give dig ro, så led i dig selv. Og find nogle gode miljøer og nogle gode mennesker omkring dig, der inspirerer dig til at lede i dig selv. Så vil du finde den rette vej. Og det er ikke så nemt at gøre alene, og det er rart at blive vejledt. Men husk, du skal ikke blive vildledt. Du skal stadigvæk være kritisk og mærke efter. Du nyder bare stilheden her sammen med mig. Og mærker, hvordan at du bare langsomt falder mere og mere til ro i dig selv. Og hvordan du kan få støtte af Golden Child-energien til at være der og mærke dig selv. Giv dig plads. Måske mærkes det som et længsel eller ligefrem en sorg, fordi du opdager, hvor langt du har været fra dig selv, og nu er du kommet hjem. Der, hvor du kan mærke dig selv. Hvor du ved, hvad der er rigtigt og bedst for dig. Du bare giver dig selv lov til at være der. Der hvor alt er stille, og der hvor du er dig. Og bare tag imod. Bare nyd den ro sammen.
sammen med mig. Sammen med Golden Child-energien. Som kalder på dig. Og siger, kom hjem. Så tror jeg skal til at stoppe den her video, inden at jeg løber tør for strøm. Men det har været en fornøjelse. Og tak fordi du vil følge med den her gang. Jeg håber, at jeg bliver kaldet til det igen. Og håber, at, at du så har lyst til at følge med. Det kunne godt være, at der kom nogle flere videoer her ud fra den fantastiske natur, vi bor i i løbet af sommeren. Så. Men indtil da, have det godt. Embrace the universe.